driblingen træner evnen til at bringe en modstander i ubalance. Derudover trænes den koordinative evne, da driblingen hele tiden skifter fra højre mod venstre og tilbage igen. Denne dribling træner angriberens evne til hurtigt at bringe forsvarsspilleren i ubalance med de retningsskift, der er indbygget i driblingen. Husk at træne den med begge ben.